Nu! Nu gør det! Jeg ikke to meget, og nu er det lige værd. Det er sko, så det er lidt koldt. Hvad er det ikke, lidt koldt? Det var et. Ej, det er så færdig med en børste! Nej! Jo, så presser det, løber ham på munden. Du er bare med 80 sekunder. Du er bare med 80 sekunder. Han er presset. Han er presset. Kom så! Kom så! Jeg siger det! Nej! Ud af det! Vi skal færdig med det! Vi skal færdig med det! Godt så igen, mand. Han brækker sig i lortede stråler. Han kan ikke holde til det. Han kan ikke holde til det. Den gule førertrøje, jeg tror, det går til den ungdomstrøjen i hvid. Kom så, kom så. Kan du komme med mere? Kan du komme med mere? Det tror jeg næppe, det tror jeg næppe. I må ind til de andre. Det er planterne på her, og så kommer der, og så kommer der. Og så har vi vist vinderne her, fordi at den anden er overbrækket det hele. Kom så. Kom så, ned med det sidste, ned med det sidste. Så bunder vi det sidste. Ja, ned med den. Og du skal da ligge der i front med en, skal du ikke ligge der i front med en? Vi skal ind i front, vi skal ind i front, vi skal ind i front. Kom. Vi skal lige... Ja, jep. En tuber mere her. Så åbner vi. Kom så. Jeg er nok.